Hej, mit navn er Axel, og jeg har valgt opgave 1, hvor det første jeg gerne vil besvare, det er omkring energibevarelse. Så jeg tænker bare, skal vi ikke hoppe ind i det nu? Det første jeg egentlig gerne vil sige noget om, det er energibevarelse og hvad det egentlig er. På en eller anden måde er det sådan en central lov i fysikken. Den fortæller os nemlig, at energi ikke kan opstå fra intet eller forsvinde uden spor. I stedet kan energi kun ændre form eller overføres fra et system til et andet. Men hvad er det så egentlig, det betyder? Jo, det betyder, at den samlede energi i et system forbliver på en eller anden måde konstant over tid, så længe der ikke er nogen eksterne energiinteraktioner. Det næste, jeg egentlig gerne vil snakke om, det er et eksempel på energibevarelse, som er mekanisk energi, og det er faktisk også noget, jeg kommer til at snakke om senere hen. Mekanisk energi består nemlig af to former for energi. Den ene er kinetisk energi, som bestemmer objektets bevægelse, og så består den nemlig også af potentiel energi, som er på en eller anden måde forbundet med objektets position eller tilstand. Nu når vi har styr på de to former, kan man for eksempel tage eksemplet, når vi kaster en bold op i luften. Den vil på den ene side have kinetisk energi på grund af dens bevægelse, og potentiel energi på grund af dens højde over jorden. Altså ifølge energibevarelsesprincippet vil den samlede mekaniske energi forblive konstant, altså ved mindre at man for eksempel kommer til at skubbe til bolden, eller at der er noget vind, der måske påvirker den. For lige at runde af på energibevarelse, kan man sige, at det egentlig er en af de ting, der hjælper os med at afgøre de forskellige fysiske fænomener, kan man sige, og hele processen med, når vi arbejder med energi. Det hjælper os til gengæld også med at putte et fundamentalt princip, der hjælper os med at forudsige og på en eller anden måde forstå, hvordan energien opfører sig i den virkelige verden og naturen. Det næste, jeg gerne vil tale om, det er egentlig, hvad mekanisk energi er. Jeg kommer til at bruge eksempler inden for kinetisk energi, potentiel energi, og så på en eller anden måde opsamle på, hvad mekanisk energi er, og summen af det hele. Så lad os bare komme i gang med det. Det første, vi egentlig skal kigge på, det er kinetisk energi. Og den måde, man kan forklare det på, er, jo hurtigere noget bevæger sig, jo mere kinetisk energi er der til stede. Man kan jo for eksempel tænke på det som en bold, der ruller ned ad en bakke, eller et køretøj, der accelererer lidt hurtigere på vejen. Så har vi nemlig kinetisk energi til stede. Dernæst har vi potentiel energi, og potentiel energi kan egentlig forklares på et objekts position eller tilstand. Altså for eksempel, hvis du løfter en bold op af jorden, har den potentiel energi på grund af tyngdekraften. Altså jo højere du løfter bolden, desto mere potentiel energi er der til stede. Det samme gælder for eksempel for bilen. Altså jo mere brændstof der er i en bil, jo mere potentiel energi er der for bilens hastighed, kan man sige. Så det man kan bruge de her to eksempler til er for eksempel at sige, at mekanisk energi er simpelthen summen af kinetisk og potentiel. Og her kommer det på en måde lidt mere spændende, det er, at ifølge energibevarelsesprincippet kan mekanisk energi ikke bare dukke op eller forsvinde. Det kan kun ændre form eller blive overført fra et sted til et andet. Så når du for eksempel ser en bold hoppe eller en bil køre, er det mekanisk energi i spil, og loven om energibevarelse, der holder styr på, hvordan energien bevæger sig og forbliver konstant i systemet. Det næste vi vil kigge på, det er nogle forskellige regneeksempler for kinetisk og potentiel energi, og lad os starte med kinetisk. Lad os sige, at vi har en bold, der har en masse på 0,2 kilo, der bevæger sig med 5 meter i sekundet. Og vi vil gerne finde ud af, hvad den kinetiske energi er af bolden. Vi bruger simpelthen formlen for kinetisk energi, som er KE lig med en halv mv i anden. Her vil m så være massen af bolden, og v vil så være lig med hastigheden af bolden. Hvis vi indsætter de her værdier i nogle formler og laver nogle forskellige mellemregninger, så kan vi komme frem til, at KE, altså kinetisk energi for den her bold, er lig med 2,5 joule. Et eksempel, vi skal kigge på, det er potentiel energi. Og lad os nu tage eksemplet, at vi for eksempel har en bog med en masse på 1 kilo, og den er løftet på en højde på 2 meter over jorden, og vi skal finde ud af, hvad den potentielle energi af bogen er. Vores formel, som vi kommer til at bruge, er PE lig med mgh, hvor at m er massen af bogen, og g er tyngdeaccelerationen ved jordoverfladen. H er lig med højde over jorden. Hvis vi så indsætter den her formel og værdier i nogle mellemregninger, kan vi komme frem til, at vores potentielle energi er 19,6 joule. Så den potentielle energi for bogen er 19,6.